Et af de konkrete resultaterne fra netværket var, at vi fik erfaring med at lede en stor forskningssøgnad, AgriWater, som blev sendt til EU Horizon 2020. AgriWater kom igennem første runde i søknadsproceduren med en positiv vurdering. Det gav os mye erfaring for fremtidige søknadsprocesser, og desuden blev vi via intensivt arbejde i søknadsprocessen endda bedre kendt med detaljer i hverandres arbejde. Erfaringene bidrog til, at vi også fik sendt en søknad til Horizon Europe i oktober 2021. Den har vi selvfølgelig endnu ikke fået vurdering på i EU-systemet. Et andet konkret resultat af netværket er kontakten mellem unge forskere. Netværket har givet dem rum for at præsentere og diskutere idéer i en uformel atmosfære, og desuden givet de unge forskere et netværk, som de vil kunne have glæde af i mange år fremover. I de nordiske landene har vi overvåkningsprogrammer, som er bygget op efter omtrent samme mal, og som alle har eksisteret siden begyndelsen på 1990-tallet. Det har været samarbejde mellem overvåkningsprogrammer i de nordiske lande i flere projekter gennem årene. Og i dette netværk bygger vi videre på de eksisterende nordiske kontakterne, i tillæg til at nye og yngre forskere er inkluderet i netværket. Eksisterende kontakter i baltiske lande har gjort det muligt også at inkludere disse landene i netværket. Og det har ført til mere erfaringsudveksling mellem både nordiske og baltiske lande. Data på vandkvalitet og jordbrugspraksis, som hentes ind i overvåkningen i de nordiske og baltiske lande, det får endda større værdi ved at se dem i sammenhæng. Det er store synergier at hente ved dette samarbejde. Netværket er vigtigt for at få udnyttet potentiale, som findes i de dataene vi samler ind. Dataindsamling er kostbar, og for at give det bedst mulige grundlag for konklusioner er det af stor værdi, at flere datasæt er tilgængelige. Disse synergierne kan udnyttes, når vi jobber sammen og deler data, kunskap og idéer, liksom vi har gjort i dette netværket. Det findes likheder og forskelle både i naturgitte og politiske og forskningsmæssige forhold i de nordiske landene, noget som giver grundlag for øget kunskap. Vi lærer af hverandre og forbedrer vores nationale metoder. Jeg ser mit eget arbejde i et videre perspektiv og sætter pris på en diskussion af nye tilnærminger og forskningsmetoder og temaer. Netværket har bidraget til, at forskere inden overvåking af små jordbrugsdominerede nedbørfelt har kunnet fortsætte en langtidsværdifuld samarbejde. Netværket har holdt flere uformelle møder med en blanding af unge og erfarne forskere og en uformel udveksling af kunskap og erfaringer med mulighed for udvikling af nye projekter.